Hej, det er Rasmus fra Dangate. Det jeg står med her, det er vores Canada-gåse skaller fra GHG. Det er en super, super fed skal, ret realistisk her i udskæring og en god mat maling, som helt sikkert ikke skinner igen ude på jagten. Derudover så har du et aftageligt hoved her. Alle hovederne de er flokket på dem her, lige for at give det der sidste realisme og no shine til dit lokkefugl setup. Så nogle rigtig, rigtig fine Canada-gås-skaller her fra GHG i en god størrelse. Det, der er så smart ved at bruge de her skaller, og især på Canada-gås-jagt, der vil du altså gerne have et godt setup. Canada-gæsten vil gerne ind til et setup med mange fugle og en god volumen. Men først og fremmest så er det prisen af den anden. Du får 12 stykker i en kasse her til en favorabel pris, så du kan ligesom gå sammen nogle stykker og få nogle flere lokkefugle ind i dit setup. En anden god ting, det er, at når I skyder nogle fugle derude, nogle bruger dem til at lægge op som ekstra lokker, og det kan også virke rigtig, rigtig godt, hvis man får dem lagt rigtigt. Men ligger der bare med en fjer, der bevæger sig forkert, eller brystet opad, eller noget i den stil, jamen så vil gæsten altså slå af på det. Så en god funktion ved skallerne, det er at lægge de døde fugle ind under, og så skallen ned over igen. Derudover så er de selvfølgelig nemmere at have med. Jeg kan lige hente den stak, jeg har her. De er rigtig, rigtig nemmere at stakke sammen, når hovederne de er afmonteret, og det gør altså bare, at du kan have nogle flere fugle med ud i dit setup. Og så tager du hovederne ved siden af og monterer, når du er kommet ud på marken. Så du slipper for at skal slæbe rigtig, rigtig mange fullbody med. Vi vil altid anbefale, at du stadig bruger fullbody lokkegæs inde i din landingszone, hvor gæstene kommer tættest på og har den største opmærksomhed. Men at få fyldt op med de her skaller her, det er altså en rigtig, rigtig god idé. Så hvis du jager Canada-gæs og føler, at der mangler noget i dit setup, så prøv lige at kigge på de her skaller. Jeg tror godt, det kunne være det. Knæk og bræk.